Hej alle sammen og velkommen til den her YouTube-video. I dag skal I møde min nye ISA. Og bare hvis I skulle spørge den kommentarfelt, så betyder ISA på dansk følelsesmæssige støttedyr. Eller hvis man skal sige på engelsk, Emotional Support Stuffed Animal. Så ja, nu vil jeg vise jer ham frem. Det her er min nye ISA. Det er Astro. Kan du sige hej, Astro? Hej. Så ja, I kommer nok til at se lidt meget til ham på min kanal, men ja. Så det er min ISA. Og jeg har selvfølgelig også noget gear til ham. Nu sætter vi ham lige her. Jeg får lige gjort sådan, så I står op af noget, fordi I kan ikke rigtig se, hvad jeg laver. Det er sgu sådan noget. Sådan der. Han sidder der. Jeg har selvfølgelig også noget gear til ham. Det vil jeg også gerne vise jer. Der er den her, hans vest og hans briller, de er så søde. Og inden jeg lige fortæller lidt mere om ham, så hvis I er nye på min kanal, så skynd jer ned og subscribe. Og like den her video. Kan vi få 20 likes på den her video? For hvis vi kan det, så viser jeg alle mine ISA-hunde. Så ja, så husk at gå ned og like og subscribe. Nå, men ja, så det her det er Astro. Han er en border collie. Det kan I muligvis godt se. Han er 1 år gammel, og så hader han at have strømper på poterne. Ja, så det er jo lidt det. Og nu vil jeg vise ham med gear på. Så jeg tager lige alt hans gear på, og så viser jeg, tager det på video. Så ja, Og han fælder lidt med hans pels faktisk. Det er lidt sjovt, fordi det gør han. Og det gør border collie jo også i virkeligheden. Sådan, en ægte border collie fælder også. Så det er nok lidt det også han gør, fordi en ægte border collie fælder også. Så er der også lidt det, han er ikke vild med, han er lidt bange for mørke, så jeg sover med ham om natten. Så ja, det er også lidt det, der er i det. Så ja, han sover åbenbart om natten, men han er ikke så vild med at sove alene, så jeg sover med ham om natten. Så er der også lige hans briller, de er her. Dem vil jeg også lige tage på ham. Så ja. Og så jeg sover med ham om natten. Og så har jeg ham med overalt, hvor jeg går hen. Fordi det er jo det, et supportdyr er, det er jo, at man har dem med overalt. Så ja. Men det var vist den video fra i dag, så vi ses i næste video. Au! Hej!